Spil. Hey, kom ud. Jeg er i fængsel. Hallo. Hjælp. Hey, kom ud. Hjælp. Fuck, chok, mand. Der smidt ud, idioter, mand. Jeg skruer ned. Hallo, vi skal have fod tilbage. Slap nu af, mand. Piger. Hallo, hvor så laver du så op? Okay, lidt højere. Nej, Hvorfor gik de andre nu? Hallo, I ved godt, vi skal være der. Okay, Kim, smavedans. Nej, du er nøgen. Frederik er nøgen! Frederik er der rundt nøgen derinde, mand! Jo, han gjorde. Det var bare løbet ud nøgen, bare sådan med så underbukser.